Lå. Vil jeg klar? Det kan tro, man. Jeg har smæk gerne. Kender du ham, der skal spille mod, eller hvad? Jamen, vi har spillet mod på gang. Han er en noob. Han er i computer. Han er en noob, han er en noob. Han er? Ja. Han er ikke god. Kom nu, man. Start med kampen. Kom så. Spænge. Og Ps3. Bærer. Oi! Kom nu, Peter, man! Oi! For satan! Kom nu, man! Hvad fanden er det, eller hvad? Der er ikke skyde der, man! Slut dit løg! Hvad sker der, man? Hvad laver han? Det er gud, man! Fuck det der. Hvad skete der? Gik nu? Nej, hvad var det? Man. Var det PlayStation, der gik ud, eller? Ja. Kom nu, man! Ej, rolig nu. Fucking... Jamen, kør fucking 3-0, man! Kom nu! Kom nu, man! Jeg kan sgu da ikke bare... Lort, man! Fuck! Det er lort, mørre, mand! Slap af, slap. Rolig, mand, du slader nu. Fucking lorteplev! Rolig nu, mand. Det er sygt, mand. Jeg tror ikke, du kan komme til at spille på den igen. Jeg tror ikke, du skal... Den er færdig. Kom, du ved, du lort, det der, mand! Rolig, åben, Foss. Nej. Peter, for satan! Hvad laver du? Kom, du ved, Mik. Lorte! Nej!